alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg min veninde med, Olivia, igen. Jeg har også haft hende med i en af mine andre videoer. Og i dag skal vi ride lidt på kæphest igen. Så det er det, vi kommer til at lave i den her video. Og hvis hun hoster lidt, så er det fordi... Jeg hoster. Hun hoster meget. Ja. Derfor hun hoster. Ja. Og nu har vi lige hentet hestene. Ja. Jeg har Luna, jeg skal råbe på. Og jeg skal på popcorn i dag. Oh my god. Luna, du skal ikke forsøge at spise kameraet, smukke. Jeg tænker bare, at vi kommer i gang med at strile hende. Vi kommer tilbage, når vi er færdige med det. Wow. Sådan, så fik vi sadlet dem op. Og jeg har fået nyt hovedtøj, som vi kan se. Men meget det er smukt faktisk ikke med popcorn. Men popcorn låner det, fordi hans andet hovedtøj gik i stykker. Så det skal min mor lige sy. Men det er Atoms hovedtøj. Og det er hende her, der købte det til mig. Yeah. Men jeg har selv betalt for det. Ja. Jeg gav hende nogle penge med, fordi hun skulle til Hængstekøjen. Ja, og det det skulle jeg nemlig også, men der skulle til København, så det var sådan lidt irriterende, men Så fik jeg det så købt til hende. ja, så det er jeg meget glad for. Ja. Og Atom siger også meget tak. Okay. Og Popcorn, han er også glad for det indtil. Hans arm blev sød, men du er så Ja. fint, smuk. Så Jeg tænker, vi skulle springe nu. og det kan godt være, at der er lidt støj i baggrunden, men det er fordi, vi er indenfor lige nu. Og ikke ude i garagen eller sådan noget. Eller skal vi gøre det ude i garagen? Nej, det har jeg ikke lyst til. Nej, vi gør det bare. Men det kan godt være, at der er lidt støj, så. Ja. Ses. Ja, ses når vi kommer derud. Okay, så nu er vi herude. Det er sådan lidt dårlig vind, men det er fordi, så kan man se derud. Så vi bliver lige nødt til at sidde ned, når vi skal snakke. Men ja, vi starter med at skridt, så traver vi, og så galopperer vi, og så får jeg lov til at se os springe. I får selvfølgelig også lov til at se os opvarme. Men ja, det er det, vi skal lave. Er det bare mig, eller falder jeg altid i mine videoer? Det er ikke bare dig. Men det er det, vi kommer til at lave nu, så ja. Skal du bare komme i gang? I kan se godt, at vi siger, det er en lidt dårlig vinkel, og vi skal bukke os ned af det, fordi vores ansigt er sådan lidt væk, når vi står her. Ja. Hej, Luna. Hej, Luna. Det var ikke min hest, det er min kat. Det er hendes kat, der går i køkkenvasken. Flot klart. Sådan, så fik vi skridtet lidt, så nu skal vi trave. Springe. Sådan, nu skal vi til at springe over det der. Det er 60 cm. Ja. Ja. Jeg håber, I kan se det. Kan du lige? Skal jeg bare starte med kom? Ja. Så
vi tilbage. Olivia kommer lidt til Valden. Og hvis I så sådan en mand, der gik ind forbi, så var det bare min far. Ja. Han havde ikke lige tænkt over, at der var kamera. Ja, okay. Min tog er også okay. Nej, nu springer vi lidt videre. Ja. Okay, så jeg tænker, at det er spring for i dag. Så nu skal vi bare ind og sadle op. Sadle af. Og så er vi kommet ind på en vejskin, og I kan se, jeg kan godt lide heste. Der er et hestebillede. Der er et hestebillede. Der er også et hestebillede. Og så er jeg sådan lidt fan. Det har jeg været en gang af Marcus og Martinus. Og så hænger der også nogle hesteplakater op derovre. Men nu skal vi bare til at sadle dem af. Så jeg tager lige hendes hovedtag. Og det er hjemmelavet det her. Vi kommer nok også til at lave en tutorial på, hvordan man kan lave sit eget hovedtøj. Men så ikke lige ud af piberenter, men ud af garn. Måske. Det vil jeg ikke love. Men så kommer vi nok til. Så jeg har min strillekasse. Så jeg bruger den her. Nu ser jeg lige strill af. Eller sadel af. Jeg kan ikke finde at snakke. Men jeg bruger den her. Striller vi bare lige. Popcorn er seriøst. Så sød i pink. Ja. Jeg ønsker mig forresten også 2 kæpheste i fødselsdagsgave. Fordi jeg har allerede 7, men jeg ønsker mig stadig flere. Og den ene, hvis jeg ved godt, det måske er lidt mærkeligt, men bare fordi de står på min ønskeliste, har jeg allerede fundet navn til dem. Men den ene skal hedde Prinsesse, hvis jeg får den. Og den anden skal hedde Gratia, hvis jeg får den. Grunden til, at den skal hedde Gratia, det er fordi, at jeg rider på en hest, eller på en pony, ude på rideskolen, som hedder Gratia, og hun er min yndlingshest. Så jeg vil rigtig gerne have en kæphest, der ligner hende, og som der hedder det samme. Så den håber jeg får, men jeg håber også, jeg får den anden. Den er der. Jeg håber også, jeg får den anden, som der hedder Prinsesse. Ja. Så yes, queen. Skal jeg lige. Det er ikke en rigtig hård renser, men jeg bruger den der, som den man ligesom renser med, og så det her som børste, men det er fordi, jeg har ikke en rigtig hård renser, sådan en. Men hun vil gerne have det. Men jeg vil gerne have det. Men indtil videre bruger jeg bare sådan den her, men den er også ok. Så jeg fjerner alt det skidt. Det ligner måske mishandling nu, men det er det faktisk ikke. Sådan. Sådan. Nej, jeg skal ikke spise kameraet. Oh my god, kameraet er der i hesten. Oh my god. Men ses, når vi har sat dem over. Okay, så jeg. Oh my god. Så jeg ved ikke helt, om jeg. Ej, popcorn, hold op. Jeg ved ikke helt, om jeg fik det med at sige farvel. Eller sådan, vi ses over i stallen, Luna. Luna, rolig. Men det var fordi popcorn kom til at trykke på, eller popcorn trykkede på pause. Så ja. Ja, Luna. Nej! Vi ses over i stallen! Så fik vi dem over. Og Bella, hun er faktisk blevet helt. Så det er sådan lidt irriterende, men ja, her står Luna, Bella og Popcorn, så her står Tom og Starlight. Lucky og Lola står over ved hende der. Ja, hende der. Ja, men de skal snart hjem igen. Så ja. Ses.
tak, fordi at I har set med i den her video. Husk at like og subscribe. Og ja. Så tusind tak, fordi I har set med. Håber, I har nydt videoen. Hej hej! Hej!